I holder sammen. Det er torsdag. Det kunne lige så godt være alle mulige andre dage. Fordi også skulle lytte til dem. De hygger, gør de. Drengene bor her i botræning. Mathilde gør ikke. Hun er en best buddy. Jeg synes, det var en god idé. Det lød altid. Jeg har altid gerne vil hjælpe folk, blive nye venner med folk. 2 og 3 af dem bliver jeg faktisk rigtig gode venner med. En best buddy er en, der tager med til koncert, tager med i biffen, spiller Ludo, PlayStation, drikker kaffe eller noget helt sjette. Jeg synes, det er godt at lære nogle nye folk at kende. Nogle, der er lidt anderledes end os. Nogle, der faktisk ikke er handicappede. Så at lave noget andet end os, det er godt, synes jeg. Mathilde studerer i byen og er på Ung ved Fjorden. Frivilligt, ligesom de 3 andre best buddies. Da jeg præsenterede det her på et personalemøde, der havde jeg faktisk været på gymnasiet og inviteret de unge mennesker herned. Men det blev modtaget rigtig godt og spændende, og personalet har bare været med fra dag 1 af. Meningen er, de skal hjælpe de 7 unge, der bor der, med at få et netværk og få venner. Det er 6, så kommer man ud, ikke? Med at få skabt nye kontakter. Noget, der kan være lidt bøvlet, når man er ung med særlige behov. Altså jeg kunne godt tænke mig, at det udviklede sig endnu mere. For det har åbenbart en god effekt at have en best buddy. Man kan være sammen med nogen på omkring din egen alder, og du har fælles interesser måske med de personer. Sådan i stedet for, at man laver noget med personalet hele tiden, at få en ledsager med og sådan noget, så er det lidt mere spændende at få en ung med, få en ven med, eller en veninde med. De unge er mellem 17 og 25, når de bor der. De er i gang med en STU, eller også arbejder de. Det var det nummer.